Mühe. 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 Bär. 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 Tun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Ur. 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 Ur.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Lektie. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. Lektie. Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. Ansigt. Ansigt.
ansigt, øje, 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 næse, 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 kridt, kridt, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, ansigt, øje, øje, næse, næse, ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 kylling, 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 æg, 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 fisk, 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 ører, ører, mund, mund, hals, hals,
Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Gå. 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 Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se.
Se. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Blæv.
terninger, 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 koge, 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 koge. Bæ sted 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 vil have vil have vil have vil have tro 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 gør gør hjælp hjælp vær godt blæv terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tro tro købe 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 løb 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 hoppe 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 dance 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 spille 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 fangst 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 syn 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 svømme svømme svømme
svømme skære tegne købe løb hoppe dans spille fangst synge svømme skære tegne rør ved skrig synes godt om takke møde vask have på vær flyve vente rør ved skrig synes godt om
Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud.
ud. Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hed. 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 Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. Ren.
Ren. Ren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel.
gammel, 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 ung, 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 godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. Ung. Færdig. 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 Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn.
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 elefant, elefant, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mail, mail, knæ, knæ, knæ,
Knæ. Tilbage. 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 Albu. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Lærer. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 Knæ. Knæ. Tilbage. Tilbage. Albu. Albu. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Bedstemor.
Bedstemor. Bedstemor. Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim.
Lim. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød.
Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Undersøgelse.
Undersøgelse. Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Rose. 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 Hvile. Hvile.
Hvile. Hvile. Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge.
Sælge. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Tour. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække.
Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Kontroller.
kontroller, børste, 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 køer, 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 besøg, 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 arbejde, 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 dræbe, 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 holde, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, pluk, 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 sætte, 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 kontroller, kontroller, børste, børste, køer, køer, besøg, besøg, arbejde, arbejde, dræbe, dræbe, holde, holde, gå glip af, gå glip af, pluk, pluk, sætte, sætte, passer, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, sæt, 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 sinde, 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 bliv, bliv,
Bliv. Bliv. Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Sende. Sende. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Saltet.
saltet, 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 alene, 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 alene. Lila, lila, følelse, følelse, vred, vred, trist, trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Saltet, saltet, alene, alene, smuk, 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 smuk. Grim, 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 sulten, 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 sulten. Fuld, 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 dyrt, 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 dyrt. Billy, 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 Billy. Fraværende, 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 fraværende. Til stede, til stede, til stede, til stede, store, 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 store. Ret, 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 ret. Smuk, smuk. Grim, grim. Sulten, sulten, fuld, fuld,
dyrt, dyrt, billig, billig, fraværende, fraværende, til stede, til stede, store, store, ret, ret, grund, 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 grund. Syg, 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 lige, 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 lige. Sikker, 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 tørstig, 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 tørstig. Tyk, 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 tynd, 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 tynd. Svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 grund, grund, syg, syg. Lige, lige, sikker, sikker, tørstig, tørstig, tyk, tyk. Tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge. Et kors, et kors, et kors,
Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før. Altid. Altid.